Jeg tror, at vi har været ufattelig arrogante og har haft sådan en idé om, at vi er jo så fantastiske, så alle må have lyst til at være akkurat ligesom os. Så hvis der kom folk til det her land, så ville de jo bare blive ligesom os, og så ville de så måske, altså, I don't know, spise hummus til jul eller sådan ting. Men de vil egentlig bare fuldstændig gøre det samme som os, og det vi kan se, det er, jamen, det er jo sådan set ikke det, der sker. Og der kommer man jo frem til, at det er jo ikke nok, at man kommer hertil og sådan set bare overholde lovene. Man er jo også nødt til at blive en del af den her nation, vi har. Og jeg mener, at den danske nation er stærkere og rigere på grund af rigtig mange af dem, der er kommet hertil, og mange af dem, de er til stede i den her sal. Men vi har stadig massive problemer med parallelsamfund, med folk, der kommer hertil, og egentlig gerne vil have den tryghed og den velstand, der er i Danmark, men grundlæggende vil de bare leve, som de faktisk levede i deres hjemland, og jeg kan sagtens forstå det. Jeg har brugt over et år af mit liv i Afghanistan. Hvis jeg flyttede til Afghanistan, jeg ville rigtig gerne leve som dansker, og jeg vil opdrage mine børn efter danske værdier. Hvorfor var du bare i Afghanistan? Med forsvaret, som soldat. Så du forstår godt, hvorfor de gerne vil her? Ja, hvis jeg boede i Afghanistan, jeg vil gøre akkurat det samme. Jeg vil gøre alt, hvad der overhovedet stod i min magt for at komme til Danmark. Men problemet er, den tid, hvor man kunne genbosætte verdens flygtninge i Vesten, er over. Tallet er simpelthen alt for stort. Der er 60 millioner flygtninge i verden. Der er millioner af mennesker i Mellemøsten og i Centralasien, der har konventionskrav på asyl i Danmark. Om få år, så er der endnu færre i Afrika. Og jeg ved godt, det er fattigt at flygte nu, men der skal bare starte en krig dernede. Så har de jo også konventionskrav på ophold i Danmark. Vi kan jo ikke rive ghettoer ned, fordi det er ikke bygninger, der altså, hvad kan man sige, er kulturen i det her. Det vi er jo menneskene. Ned, men vi kan forhindre dem i at vokse. Jeg vil også gerne være optimist, og jeg har kæmpe respekt for det store arbejde, som du blandt andet gør. Men for at det skal virke, så skal problemerne ikke blive større. Altså, vi skal have et niveau, hvor vi løser problemer hurtigere, end vi skaber nye problemer. Og man må bare sige, at når der kommer rigtig mange mennesker hertil fra de varme lande, så medfører det en masse problemer med arbejdsløshed, med kriminalitet. Og det medfører også en indre splittelse i Danmark, fordi jeg også sige, jo, vi kan godt få det her til at virke, hvis vi har et eller andet neoliberalistisk samfund med en masse parallelsamfund, hvor vi ikke har noget med hinanden at gøre. Men den danske model med en velfærdsstat forudsætter, at der er et fællesskab, hvor folk synes, jeg faktisk optager rigtig meget skat, fordi det går til nogle folk, jeg føler et fællesskab med. Og den sammenhængskraft, den er vi blevet revet over. Vi har prøvet assimilation i 30 år, og assimilationen har jo det problem, at man sætter en præmis, at du skal blive præcis ligesom mig, ellers accepterer dig ikke, og så starter man. Er det det, vi har gjort, Niels Esben? Nej, det er det jo ikke overhovedet. Altså, der er ingen steder i Danmark, du har forsøgt at velmenende integrationsindsatser i København, hvor jeg selv bor. Der har der været, altså, bruger man 100 millioner om året, der er ikke nogen, der kan finde ud af det, på integrationsindsatser, og der bliver altså ikke stillet vores store krav. Ingen steder i Danmark fungerer integration dårligere end i København. Altså, man virkelig sådan, hvis vi ikke havde nogen integrationspolitik overhovedet, så tror jeg faktisk, det fungerer bedre end i København. Jeg tror, at vi har en mulighed for at få det her til at virke, hvis vi stopper nu. Hvis vi ikke får flere flygtninge og indvandrere ind. EU kommer til at falde fra hinanden. Trump handlede om indvandring. Brexit handlede om indvandring. EU, det kollapser på grund af indvandring. Det skal stoppe nu, fordi ellers alle de ting, der har gjort Danmark frit og rigt i efterkrigstiden, det kommer til at kollapse, hvis vi ikke gør det her nu. Det er lige præcis.